hvor egen ungdoms- og idrætsforening fra Jyllandsserien tager imod sidste års pokalfinalist fra OB. Tim Pritchard sætter opgået i gang. Igen Prip her med en tværlevering. Den første gang han fik lapperne på. Andreas Poulsen, de er langt tilbage at stå. Det er selvfølgelig en af fordelen, når han kan komme ind til sit nummer 32. Og afslutning også, sågar Danny Hansen. Ja. Tæt på en åbning. Ja, modigt, men måske også lidt dumdristigt. Der er en afslutning, der tager stolpen. Og selvfølgelig, som jeg har sagt, var det Luka Prip. Gensigtet mod Kramer. En anden OB'er, der får hovedet på. Den havde han læst. Men det var også det første kvarter. Men stadigvæk 0-0. Ja, måske får vi lavet om på det her. Kan han komme på skud og lægger den på tværs. Og en åbning. Jeppe Pedersen skubber den på tværs til Tim Pritchard. Der er helt efter bogen, og også helt efter spiller chancer, bringer OB på 1-0 efter et kvarter. Lige ved at konkludere, de har gjort det meget godt, og de kan være tilfredse. Vi ser, hvordan han forvalter det, Jonas Bugdal. Jeg kan nok med at sige, formøbler det. Det var noget højt. Med OB kom på besøg. De havde hurtigt ved tilanlægget, hvis de nåede frem til 1700 en chat. Prip løfter. Spørgsmålet er, han er offside der. Jørg Pedersen, han banker i hvert fald OB'erne på 2-0. De kigger efter et flag. Udenbart er det ikke noget, der kommer i vejret, og derfor en fordobling. Ups. Laudrup til Besand. Her Prip til Jeppe Pedersen. Ja, her mulighed. Men skæv den afslutning fra. Lad os se, om Luka Prip kan ændre på måltavlen med det her frispark. Er jo en af hans specialer. Og det ser han, eller viser han prøver på, hvorfor. Fremragende kanonet ind af Luka Prip. Kampens helt store oplevelse indtil nu. De første 37 minutter har været involveret i stort set alt farligt, de har haft. Og her fastholder. Og passer over til Ross. Venter på et overlap. Stadigvæk Ross ind til Prip. Og ikke nogen scoring nummer 4. Prip igen. Ja, den dykker. Men lige sten nok. Oha, så åbner vi. Anden halvleg med en chance og en scoring. Tim Pritchard. Og igen de her indomsafleveringer, hvor han læser offside-find eller mange på samme. Meget fint. Og omsætter altså til scoring. Og nu er spørgsmålet, hvor stor den her sejr. Hvor stort det videre avancement skal være. Pritchard tæt på. De har faktisk skiftet målmand derned. Det ligner, det er Alcin Rahmani, der er kommet ind og stå. Og her i aktion. Ikke godt nok. Og en scoring mere. Ja, det har været en hård dag på kontoret indtil nu. Igen de her dybde afleveringer, der gør pokkers ondt. Det er svært ved at afstemme, hvem der skal have fat i hvem. Vi kan se, at anfører Jakob West fuldkommen mistet sin markering på Luka Prip. Andreas Poulsen får hjælp af Jeppe Pedersen, manden til... Men bag to mål. Scoring her. En mulighed. Det er anden gang, at han ikke får særlig godt træf på den. Diego Carballo. Nu lader det Andersson ind i bagkæden. Nummer 45 på ryggen. Plads her. Vidal stikker den afsted. Afslutningsmulighed.
Også en offside. En stor oplevelse, tænker jeg, for en spiller. Afslutning udfra. Tim Perica. Igen nogle af de nye folk her. Skubber den rundt. Mads Bumholdt her igen. En stikning hen over toppen, der gør ondt. Og så fik han sit hattrick. Tim Perica. Ja, det er en god aflevering. Også relativt pæne forhold, han får. Nu afslutter han lige chatter til den med venstrebenet uden for rækkevidde. Ja, frisk forsøg fra distancen. Hvor man jo var i finalen sidste år, har været i 13 finaler, kun vundet de tre af dem. OB'erne, lad os se om der kommer en scoring yderligere her af svensk karakter, og det gør der. Jeg har ikke været på banen i mere end et kvarters tid. Melker Videl har så også været alene med målmanden, hvor markeringen har været mangelvarm. Her var meget køligt med højre benet over et langt hjørne. Venter på, at keeperen lægger vægt. Det bliver et spark og en afretning, og lige akkurat ikke et hjørnespark. Og tæller noget mål, og en scoring. Nu oppe på 4 mål i det her opgør. Tim Pritja, så har man fået fuld valuta for pengene med den her tur. Lidt sydpå mod Gudrup. 8-0. Pritja, chipbold. En mulighed, en mere slagsen. Ross på stolpen. Og så han altså... Man kan ikke forestille mig, at der er lagt forfærdeligt meget til med det her opgør fra Jørgen Daugberg Burkhardt, og det var der heller ikke. Blot et par sekunder. Klapsalver ned mod de lokale helte, der kæmpede med næb og klør. Men klasseforskellen var altså til at tage at føle på. Oskar Hiljemark, første runde i pokalen. En 8-0 sejr over en uge i kampen forløbende, som den skulle. Ja, det synes jeg. Jeg synes, det er en fantastisk tilstelning. Massa tilskuere som kommer hit, og det er en fin sommarafton. Så att, jeg synes, at kampen bjød på det, den skulle. Mange af våra unga som fik möjligheten at spille massa minuter, hvilket er superpositivt. Og et motståndarhåll som verkligen försökte, som jeg synes verkligen gör allt de kan. Som bjuder upp till en fin kamp. Så att, jeg synes, det var en fin afton. Ej, det var en fed kulisse, de fik skabt herude. Så det var egentlig en fornøjelse, og man kunne godt mærke, at de kom alt, hvad de kunne, og gjorde alt, hvad de kunne. Så det var også dejligt at spille mod. Det gjorde det også sjovt at så spille ind på banen, og så var det var altid fedt at score. Hvad var det, der gjorde den helt store forskel i dag, siden det endte 8-0? Ej, jeg tror det er forventet, at vi skal vinde i dag. Men så synes jeg, at vi kom ud med en virkelig god mentalitet, og kører virkelig igennem, og arbejder benhårdt alligevel. Lige meget, når det står 8-0 eller 0-0, så arbejder vi benhårdt. Jeg synes, vi er professionelle hele vejen igennem. Nogle gange kan det blive svært at vinde sådan en kamp i hvert fald, fordi hvis man ikke er der 100%, det var vi i dag, og det var en professionel indsats, så det kan vi godt være tilfredse med. Og 8-0 og 2 mål af dig, det var vel opskriften inden? Ja, det er klart, at 8-0 er altid godt, og dejligt, at jeg også selv fik scoret, så alt i alt så er jeg tilfreds og holdet også, så det er dejligt. 4 mål for dig også. Hvordan er det som angriber? Jo, selvfølgelig er det dejligt at få scoret mål. Nu skal jeg bare arbejde videre nu og prøve at lave det i Division 1 også. Der kommer mange unge i spil. 3 debutanter. Kasper Davidsen, Sebastian Stalfest og Noel Andersson. Hvad synes du om det, du så for dem? Superfint. De kom ind og virkelig viste, at de ville være med. Og jeg synes, det var en klassekamp på de positioner, de kom ind. Så tilførte de noget, som jeg synes er veldig glædjande. Så nej, en bra resa.